Ej, jeg græder næsten. What the fuck, så græder man bare lige midt i en video. Jeg elsker at lave DIYs. Do-it-yourself-projekter. Og det er noget, jeg faktisk ikke gør nok af, vil jeg sige. Altså, fordi jeg synes virkelig, det er fedt, det der med at kunne lave et eller andet, for eksempel til sin lejlighed, som der ikke er andre, der har, og man har lavet det helt selv. Jeg har to projekter. Det ene er meget, meget simpelt. Det skal der også være plads til. Og det andet er lidt mere krævende. Så jeg tænker selvfølgelig, at vi starter med det, der er lidt mere krævende, så vi kan komme i gang med det. Så, jeg skal lige tænke. Come with me! Vi skal ned i mit depotrum lige om lidt. Det hader jeg jo. Det er det værste sted. Hold da op, der rød herinde. Jeg stiller jeg lige den her vej, så I ikke kan se, at det der er rød. Det drejer sig om de her to lærreder. Det er faktisk lang tid siden, jeg har fingrene i dem, så jeg følte, at de var lidt større. Det er de ikke. Så nu er jeg lidt spændt på, om jeg overhovedet har nogle skruer til det her. Nej, åh nej, åh nej, åh nej. Det er så typisk mig at starte et projekt uden at vide, om jeg har det, der skal bruges. Jeg har sådan en alt mulig skuff. Sådan nogle føler jeg, man skal have i sit hjem. Og det skal næsten ikke kunne åbne. Vi ringer lige til tømmeren. Han er da den bedste at kunne ringe til. Hej. Hej, jeg har lige brug for hjælp. Hvilken skrue skal jeg bruge? Den her? Der skal være Swiss på, baby. Og her har jeg en lille en. Den kan du nok godt bruge. Okay, nu irriterer det mig, at jeg spurgte om hjælp, fordi at hvis jeg bare selv havde set den her skrue, så kunne jeg også godt selv have fundet ud af det. Så nu skal vi ned i depotrummet. Altså, der er altid så rodet herinde. Og det, jeg skal have, ved jeg står derovre. Wow, jam in. Den her, den burde jeg snart finde frem igen. Jeg hader det der depotrum. Det tog mig solid 20 minutter at finde den her, men den er også vigtig. Nu tænker jeg efterhånden, jeg skal i gang, og hvis jeg lige skal forklare, hvad det går ud på. De her to lærreder, dem skal jeg have sat sammen på den her måde. Og så har jeg fundet noget pus. Nej, hvad fanden hed det? Sådan noget spartelmasse halløje frem. Og så er det lidt meningen, som de her billeder, I kan se i baggrunden. I ved, dem her, dem har jeg selv lavet, og jeg synes, de er så flotte. Og så har jeg nemlig tænkt, at jeg skulle lave noget til den her væg, fordi at jeg altid har synes, den har været en lille smule bar. Så tænkte jeg, at det skulle være sådan noget i den her stil, hvor det sådan går rundt om begge vægge. Altså sådan her, bum bum, eller den anden vej, jeg ved ikke lige nu. Altså sådan her, giver det mening? Det synes jeg bare kunne være sådan mega, mega cool. Altså så spartle det, så nu skal jeg først og fremmest lige have den sat sammen, tror jeg. Altså sådan, der er jo ikke nogen opskrift til det her, så jeg laver opskriften selv. Så det man skal bruge, det er to lærreder, nogle hængsler til at sætte dem sammen, nogle skruer. Så har jeg sådan nogle... Hvad hedder sådan nogle spartler, og en, hvor man kan lave noget mønster med. Og så den her spartelmasse, som jeg beder til Gud om, at det ikke er større noget, fordi jeg har ikke haft den åbnet endnu. Dirty. Okay, den skal sidde sådan her, tror jeg. Så skal jeg også have sat de her på. Jeg føler, det her det bliver noget hjemmelavet i juks, som min mor ville sige. Det ved jeg ikke, hun ville sige. Vil du det, mor? Altså, I don't know what I'm doing. Og jeg føler, jeg har gjort noget forkert her. Hvorfor ser det her ikke rigtigt ud? Altså ud af alle dage, hvorfor er det så lige, at jeg ikke har besøg af tømmeren i dag? Men okay, jeg vil også gerne bevise, at jeg selv kan. Der er altså et eller andet galt med den her. Kan selv, vil selv. Så. Nu virker det. Fedt, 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 fedt. Så skal den her sættes på. Lige præcis som den skal, tror jeg. Jeg tester lige, om den overhovedet kan sidde her. Helt perfekt. Okay, så er næste step, at jeg skal spartle den, og det er jo så... Det ved jeg ikke lige helt, hvordan jeg skal gøre. Sandhedens time, altså I forstår ikke den smerte, der kommer til at gå igennem mig, hvis det her det ikke virker. Jeg er så klog, at jeg tog den her med. Der ligger lige lidt væske på toppen, men jeg tror faktisk godt, at det kan fungere. Nu tænker jeg altså bare prøve. Jeg tænker, der skal et godt lag lige ned i den her sprække. Sidst jeg lavede det her, så blev jeg rigtig sur på det. Så jeg håber, det går lidt bedre i dag. Jeg tror faktisk måske lige, jeg skifter til den her. Jeg vil jo gerne have det abstrakt, men nogle gange er det faktisk svært at lave abstrakt, fordi at man bliver lidt perfektionistisk. Ej, nu kæft mand, nu skal jeg på toilettet. Fuck, det er dårligt time. Nu prøver jeg bare at lave noget mønster. Det blev dårligt. Forfra. Forfra, forfra, forfra.
Den tror jeg faktisk godt, jeg kan lide, fordi så vil jeg fortsætte den rundt på den anden led. Men jeg er lidt i tvivl, om jeg skal lade det tørre, inden jeg begynder på den næste side. Ej, skal jeg bare prøve? YOLO! Okay, det her det er gået meget, meget, meget hurtigere, end jeg troede, det ville. Og jeg tror faktisk, jeg synes, jeg er færdig nu. Det er nok lidt svært for jer lige at se, hvordan den ser ud, men jeg tænker umiddelbart at lægge det til tørring, og så håbe på, at det bliver mega super lækkert, når det engang er tørret. Den hænger der! Så lige om lidt, så går jeg i gang med min næste DIY, og så vender jeg lige tilbage til den der, når den er tør, og så skal vi prøve at hænge den op. Og I skal se det færdige resultat, fordi jeg tror, det er der, hvor man tænker, wow, lige nu er den sådan lidt... Jeg vil lige benytte pausen på at snakke om AirUp. Og I kan jo ikke have undgået at se AirUp på mine sociale medier, fordi jeg elsker det her. Jeg har vitterligt aldrig nogensinde drukket så meget vand, som jeg har gjort efter, at jeg er blevet introduceret for det her. Jeg tror, jeg har haft den i 3 måneder nu, og jeg tisser hele tiden seriøst, fordi jeg drikker så meget vand. Men det, der er specielt ved den her, det er, at det er en vandflaske, og det er kun vand, der er i flasken. Men det smager som noget andet ved hjælp af duft. Are you with me? Her oven på vanddunken, der sidder der nemlig sådan en lille pot. Den her lille ting. Og når man sætter den her på, når jeg så drikker, så bliver der transporteret både vand og luftbobler op igennem. Og de her luftbobler, de opfanger så den her smag, som der er inde i den her lille dims, jeg har sat på. Og det fortolker min hjerne så som om, at der er smag i vandet. Og det vil sige, at det er pisse sundt, fordi det er kun vand, jeg drikker, men det smager som noget andet. Lige nu, der har jeg sat min absolut yndlingssmag på, og det er cola. Men jeg tænkte, at jeg vil vise jer, hvordan man gør. Jeg starter lige med at putte noget vand i. Jeg har lige noget koldt noget fra køleskabet. Sådan der. Men nu kan jeg lige vise den her. Det er sådan en pakke, hvor der er 5 forskellige smage i. Jeg har faktisk en mere. Der er også den her med 5 andre smage. Og jeg tænker til, at den her, det er nemlig iced tea, og den elsker jeg. Bum. Så hiver man lige den gamle pot af, og sætter på sådan her, og så er den klar. Altså, jeg kan simpelthen ikke stress it enough. Altså sådan, jeg elsker det virkelig, virkelig meget. Og det kommer fra bunden af mit hjerte, fordi at jeg ville oprigtigt ikke anbefale noget, hvis jeg ikke kunne lide det og ikke kunne stå inden for det. Og jeg elsker det her produkt så meget. Og jeg sidder altid sådan her og arbejder. Det er derfor, jeg skal tisse hele tiden, fordi at selve vandflasken er også bare genial i sig selv. Og så at der er det her smag. Det er bare en mega sund måde at drikke mere vand på. Og med min rabatkode SINE10, så kan jeg altså spare 10% på de her vandflasker. Rabatkoden den er gyldig indtil den 14. april. Det er dagen inden min fødselsdag, så I skal skynde jer ind og gøre brug af det. Jeg har lagt et link nede i beskrivelsesboksen, så klik ind på det, og så handle løs. Og jeg vil lige sige, at det er jo ikke en sodavand, du drikker. Eller det er jo ikke juice, du drikker. Der er lige så, vi får det på det rene, fordi det tror jeg nogle gange folk lidt misforstår ved dem her. Sådan, ej, den smager overhovedet ikke ligesom en sodavand. Det er heller ikke det, den skal. Åh, oh, nu ringer min dørtelefon. Hej. Ja. What the fuck? Hvad? Jeg har fået blomster. Det er fra min mor og min papfar. Ej, jeg græder næsten. Hej, I to dejlige mennesker. Håber, I får en fantastisk påske. Her i hvert fald lidt at forsøge den med. Tror roligt, jeg kan sige, at vi begge glæder os til at se jer igen. Bedste påskehilsener fra mor og Monne. Ej, okay. Jeg er blevet sådan en blød en. Altså, det var slet ikke det videoen, den skulle handle om. What the fuck, så græder man bare lige midt i en video. Jeg savner bare virkelig mine forældre. Jeg har ikke set dem siden jul. Okay, min mor har jeg, men jeg har ikke været hjemme hos dem siden jul. Men for at komme tilbage til drikkedunken. Apropos min mor, så har hun også prøvet den. Og min mor, hun elskede det også. Og I ved, når Tina Kram, hun kan lide noget, så er det fordi, det er godt. Men lad os hoppe videre til det næste DIY-projekt. Den næste DIY, den er virkelig, virkelig, virkelig simpel, men jeg synes, den er helt vildt cute. Det gør også, at man sådan lidt kan få ens gæster til at se mere ens lidt private liv, når de er på besøg. Det skal nok komme til at give mening. Det, du skal bruge, det er en eller anden form for skål. Jeg har valgt denne her. Den er måske en lille bitte smule stor her til mit sofabord, kan jeg godt se. Måske jeg lige kan omrokere lidt.
Bum. Jeg er typen, der har været rigtig, rigtig glad for at have engangskamera eller pull-out-id-kamera, men ofte, når man har de her billeder, så er man sådan lidt, hvad skal man gøre med dem? Lige her har jeg fx en hel masse billeder fra mit engangskamera, men altså sådan, de ligger bare i den her pose. Så tanken er, at dem, man så godt kan lide, at dem lægger man bare ned i skålen. Bum, sådan der. De kan også komme derned i. Og så står det på den her måde. Jeg tror, jeg ville synes, det gav lidt mere mening at have det stående sådan på en sofabord, hvis man har plads til det. Men så når ens gæster er på besøg, så kan ens gæster jo være sådan her. Nå, ej, hvor hyggeligt at sådan se billeder igennem. På den måde, så er de sådan inkluderet i ens lejlighed, uden at de absolut skal hænge og fylde. Fordi at jeg har en meget minimalistisk lejlighed, så jeg bryder mig ikke så meget om, at billeder skal hænge over det hele. Så jeg synes bare, at det her det er sådan en mega cute måde at få ens billeder inddraget på. Så DIY er DIY. Nej, men jeg synes bare, det er en mega, mega hyggelig ting at gøre. Tid til at hænge det op. Den har nu ligget og tørret i 2 dage, så nu tænker jeg, at den må være gennemtør. Jeg tror næsten, den skal hænge selv her. Du behøver altså ikke sætte 100 streger. Sandhedstime! Det er perfekt. Tak. Tada! Hvis du har set med hertil, så skriv rigtig meget, hvilken DIY du bedst kunne lide. Lærret eller skålen? Det vil jeg rigtig gerne vide. Husk, at I kan spare 10% på AirUp med min rabatkode SINE10. Og ses vi altså bare i min næste video.